Jeg liker alle mine film ude på YouTube med min lille søde hamster, Tibi. Så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I det. Bare om at komme i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube.